uregelmæssige verber. Ser, tener og yamase. Soy, jeg er. Eres, du er. Es, han, hun, de er. Somos, vi er. Sois, I er. Son, de er. Dette verb er fuldstændig uregelmæssigt. Man kan kende enkelte endelser eller dele af endelser. Tener. Tengo, jeg har. Tienes, du har. Tiene, han, hun, de har. Tenemos, vi har. Tienes, I har. Tienen, de har. Dette udsagnsord er delvis uregelmæssigt. Stammen bliver til II i anden og tredje person, og der kommer også et G ind i første person, men endelserne er normale. Tener bruges også til at fortælle, hvor gammel man er. Spanierne siger, jeg har år. For eksempel, jeg er 20 år gammel. Tengo 20 años. Yamase. Me llamo, jeg hedder. Se llamas, du hedder. Se llama, han, hun, de hedder. Nos llamos. Vi hedder. Os llaméis. I hedder. Se llaman. De hedder. Yamase er kaldelser. Er refleksiv, derfor er det efter på et se-navnemåde. Når man bøjer yamase, bliver se sat foran verbet. I første person indtalt bliver det til me, i anden til te osv.